Så Stine og Mille, nu er vi der. Jeg tænker måske lige, at vi går ud og orienterer os, inden vi læser af. Ja, det kan vi godt. Det var virkelig ærgerligt, at Stella blev syg. Hun ville virkelig gerne have været med til det her stævne. Stine og Mille, I må vist heller lige blive og holde øje med Filuna. Hej. Hej Louise, det er godt nok lang tid siden. Skal du starte i dag? Ja, jeg skal starte på hende, der står her på staldgangen, og så hende, der står inde ved siden af. Det var da dejligt. Jeg starter ikke rigtig med, at jeg kom ud for det der uheld, du ved. Men det er dejligt, at vi må have Molly til at stå her, du ved. Hun er ikke så glad for det der med nye omgivelser ret hurtigt. Nu skal lige vente sig til det. Hvor mange heste har I egentlig med? Vi har... Altså Molly, hun er her jo allerede. Så har vi 4 med dem, vi ikke allerede har boks til. I har en rigtig stor boks over i den anden stald, som I godt må låne. Okay, så læser vi bare derover. Så nu kommer de under Golinefest. Okay, Mille, jeg har trænet hende rigtig meget, så hun skulle være sød til at læse ud nu. Hej Pia. Nej, vores forældre ville kun have, at vi fik 1 hest med hver, fordi de gad ikke til at gå 2 gange, og der kan kun være 2 heste i en hestetræler. Okay, Pia, vi går bare derover af. Hvor var det, du ville have dem hen? Over i stallen over på siden af den lille ponystald med gederne i. Okay, Pia, jeg skal bare sætte dem derind. Ha' det godt, Filuna. Hvilken klasse er det, vi starter med? Vi starter med ponyspring. Okay, og Molly stod i den store hvide stald, ikke? Jo. Det er vist inde i den her stald, Molly står. Wow, det er en fin stald. Hej Molly, hvor har jeg bare savnet dig mega meget. Du der med mig til at gride ind i stallen. Undskyld, jeg vidste ikke, jeg er helt ny her. Jeg er kun til stævne her. Det er ligesom ikke mit problem, vel? Hun var da vist lidt sur, hva'? Så Molly, du skal love at være rigtig god i dag, fordi det er vores første udenbystævne. Har du strillet hende? Ja, jeg mangler kun sadler og hovedtøj. Så Mille, er hun klar? Så Mille, er du klar? Ja. Louise, jeg synes altså, at de ser rigtig gode ud. Jeg ved altså ikke, om jeg kan slå dem. Bare rolig, Mille. Hun skal springe meget højere, end du skal, fordi det er en etterpony. Bare tag det helt med ro, okay? Nu er vi klar til opvarmning ponyspring. Nu er vi klar til at starte den første klasse, som er ponyspring. Den første på banen, vi vil se, det er Filippa på Nitro. Værsgo, rid. Du er diskvalificeret. Nej, det var vores første stævne sammen. Filippa, du skal ikke være ked af det. Nu skal du også huske, at de skal starte military, som han er allerbedst i. Nu vil vi gerne se Mille på stald Vestervangs Molly. Værsgo, rid. Tak til Mille, som har reddet en helt fejlfri runde. Hvor er du bare mega sej, Mille. Og så er det Charlotte på King, som er klassens sidste rytter. Værsgo, rid. Tak til Charlotte for en rigtig fin fejlfri runde. Nu er vi klar til et præmieoverraskelse, hvor vi gerne vil se Mille. Det var bare godt, Mille. Det var super det der. Jeg skal jo nok sende et billede hjem til Maria. Det gør nok en masse fine ting, man kan vinde.
Nicoline, military starter nu, så du skal nok gå hen og sadle Kimberly op. Okay. Vi kan vel bare stå her og sadle op. Nu er vi klar til at starte military for hest og pony, og den første vi gerne vil se er Stella. Hey, hun ligner faktisk meget min søster Stella. Den næste vi gerne vil se er Emilie. Så alle sammen, du skal bare gøre det efter, så skal I se, hvordan det skal gøres. Og rytteren udgår. Den næste vi gerne vil se er Filippa. Den næste vi gerne vil se er Nicoline. Og den næste rytter er Charlotte, som også er klassens sidste rytter. Og rytteren udgår. Det var ærgerligt, Tys. Vi havde heller ikke øvet den særlig meget. Og vi vil gerne se følgende rytter. Nicoline på Kimberly og Stella på Laciano. Tillykke. Super godt, Nicoline. Ja, og så endda jeres første military-stævne. Der er desværre ikke nogen, der har meldt til i banespringning, så det bliver der ikke afholdt. Så det er kun dressur, der er tilbage. Okay, piger, det er åbenbart kun jer, der har meldt til i dressur, så de har jo valgt at lave det til en rosetklasse, så I får alle sammen en roset, uanset hvad. Yay! Den første vi gerne vil se er Mille. Den næste vi gerne vil se er Stine. Den sidste i klassen er Liv. Så er vi klar til præmieoverrækkelse, og vi vil gerne se. På del førsteplads, der har vi Liv og Stine, og på en tredjeplads har vi Mille. Super, piger. Vi gjorde alle sammen noget med hjem i dag. Nu tager vi hjem. Hej alle sammen. Jeg håber, I nød den her video. Det er en kort en, som jeg faktisk har optaget for lang tid siden sammen med en veninde. Og ja, den er ret gammel, og den er ikke så god, og der er rigtig mange dårlige vinkler. Og jeg ved godt, at Filuna, den er åbenbart lige pludselig tilredet, men det er fordi, at den video, som hedder Hvad der galt med Polly, den droppede jeg, for den var jeg simpelthen gået død i. Jeg kunne simpelthen ikke komme videre med den. Så nu er Filuna altså tilredet. Måske vil I have sådan en udviklingsvideo, sådan hvad der skete i mellemtiden. Det må I bestemme. Jeg vil gerne skrive i kommentaren, hvis I vil have det. Men ja, den her video er faktisk bare for at få noget ud, fordi at jeg er stadigvæk i gang med mit studie. Og det kan godt lige tage lidt tid, og mit kamera det er sådan derhen. Jeg har ikke filmet video med kamera, fordi dengang havde jeg ikke kamera. Så jeg vil bare lige sige, at det her det er overhovedet ikke den bedste video. Og der kommer nogle meget bedre ud snart. Men jeg vil bare gerne lige ikke have, at min profil stod stille så lang tid, eller min YouTube. Så jeg håber, det er okay med jer med sådan en lidt dårlig video.
Og så vil jeg bare gerne lige sige tak til mig og Ponserne for at sådan give mig nogle tips til den her video, og skrive en rigtig søde beskeder til mig. Ja, men det var bare det. Tak fordi I så den, og husk at give den et like. Vi ses!